Jamen har så sammen, og velkommen til endnu en ny video på kanalen. I dag skal vi simpelthen spille videre med den her, eller ja, optage videre på den her julekalender. Det her er den femte episode, er det ikke? Ja, den femte episode, ja. Ja, det er det korrekt. Og ja, jeg har faktisk lige fundet den her fede bil. Jeg synes, den er virkelig fed. Den her dejlige gul bil. Den fandt vi faktisk i går. Ja, og den inden vi skulle optage. Ja, den var allerede pimpet, og jeg kunne tage den ind i min garage og så videre. Det er virkelig fedt, synes jeg. Så jeg tænkte mig, at jeg ikke gider køre i julebilen i dag. Traitor! Men jeg vil køre ved siden af den, men jeg vil ikke sidde ind i den, fordi ja, den lugter lidt. Ja, vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave i dag. Hvad skal vi lave, Rasmus? Jeg ved det ikke. Nej. Nå, jeg tror, jeg lige skal prøve at køre den her bil. Boom, det er en god motor, det må jeg indrømme. Boom, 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 boom. Det lyder også bare godt, kan man høre. Ja, præcis. Du skal ikke tage dig af mine driving skills her. Nej. Jeg skal faktisk lige lave en opgradering på mit tøj, fordi jeg synes ikke, det er sådan flot. Så det kan måske være, at vi kan lave en opgradering på vores tøj. Det synes jeg, vi skal. Jeg synes også, jeg er ved at være lidt træt. Jeg skal i hvert fald lige blive klippet, det er helt sikkert. Eller hvad skal jeg? Ej, det er faktisk fint nok. Jeg skal i hvert fald have noget nyt tøj på, det skal jeg i hvert fald. Hvor, der er en tøjbutik herinde. Ja, der er en lige her. Ja, du skal sgu ikke køre ind i min flotte bil. Har du? Oh, jeg prækker lidt hans fod. Jeg ringer lige til Lester, så mister du dem også, tror jeg. Jeg skal ikke miste politi. Nej, men det har vi. Nå, jeg skal ikke miste politi. Jeg mener, jeg har ikke politi efter mig. Ja. Nå, så er jeg inde i butikken, så nu skal jeg bare prøve at finde noget virkelig flot tøj, i stedet for det her. Bare? Ja, finere. Det er okay, hvad kan vi her? Hvad fanden er det? Nå, det er mit emblem, lol, fuck my nice. Hvorfor kan du få noget grimt noget af det her? Nå, okay, yes. Okay. Ej, det gør han bare ikke. Oh my god, Rasmus, du gør lige så jeg kommer ud af mig. Det. Det var ikke mig, det er ham der. Nej, seriøst, den er bare lukket den der. Ja, han fucking skød bare. Dø midt om, han. Dø gang 10. Seriøst, er der, kan jeg ikke tage nogle penge? Nej, det kan jeg ikke engang. Oh my god. What the fuck, Rasmus, hvorfor er der skød? Det var ikke mig. Nej, det ved jeg ikke. Ej. Vi skal væk, Rasmus. Ja, vi skal lige væk. Der er en masse politi, og jeg gider sgu ikke lige lege med dem i dag. Emil! Ups, det var ikke med vilje! Woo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 
doing? Are you stupid or what? Are you stupid? Yes, I am. No, I'm not. Die, bro! Oh fuck, jeg har fået en ris i min rode. Skynd dig, Emil. Vi skal videre. Skynd dig, han får 4 stjerner efter dig. Jeg er 2 stjerner. Det går bare godt der med opgradering af vores tøj. Det går, som det skal. Ja, ellers det. Du skal lade med wannabe army, ja. Rasmus. Det gør jeg jo. Så fik jeg lige en anmodning af en, der funder DK. Hold på at se en bil af Ostepops, gør I? Fuck, han skal bare flækkes. Han er Ostehaps, hedder han. Hold sgu bare om noget. Kom så. Hvor fanden? Men ja. Det er den 23. december, der kommer der sne, har jeg hørt. Ja. Gør der. Ja, så vi håber virkelig, at det passer, fordi så kan vi nemlig gøre sådan, så vores serie bliver succesfuld, fordi meningen med den her serie er, det er jo, at vi håber på, at der kommer sne i den her serie. Så jeg ved sgu ikke. Det var det, mig og Jonas Dinger, Jonas han foreslår, at vi skulle lave julefilm, så aftalte vi målet, det skulle være, at der kom sne, og... Ja, yeah, road to snow, you know. Ja, yeah, men det er nok meget, der havde brugt, desværre. Road to snow, you know. Yeah. Hvorfor blev vi ved med at have det fucking politi efter os, mand? Det ved jeg ikke. Ligesom road to Lord Bender. Kender I ikke sådan en serie? Jo. Ja, præcis. Så hedder vores bare road to snow. You know. Snow, you know. Yes, I know that. Ej, hold da, kør ordentligt, Emil. Jeg sidder bare ved siden af, yes. Og kører helvedes det, altså jeg har 2 stjerner på 10 efter mig.
Vi har fire. Ja, mit hjul. Oh my god, mit hjul, det er fandme spændt. Når de laver det der barrikade, så er der kejlet ud på vejen. Det bliver godt der. Det bliver ikke godt, jeg skal bare ikke. Vi gjorde det, vi gjorde det. Hvad? Altså, min hvordan kom vi ind? Den åbnede bare. Come on, seriøst. Det var fordi han så lige, det var VIP med dem. Jeg skal måske have kørt med jer. Ja, for mig er lige så bedre vi. Nej! Ej, hvad er det for en bil? Yes, okay. Nu laver den det der glitching. Det er snart. Hvem fuck er det deres bil? Flyver jeres bil? Ja, bilen flyver nu. Hvem er deres bil? Rasmus, flyver den også for dig, Ras? Kan vi komme? Åh! Oh, det er min bil. Eller den der julebil, ikke? Du kan gemme den, tror jeg. Eller den der julebil. Ja. Der spawner tunede biler! Seriøst? Må du se den? Jeg fik to stjerner efter mig, jeg kommer nemlig lidt, Emil. Åh, oh, fuck, den er flækkeren. Hvad fuck sker der? Tunede biler. Den her biler, den er fucking pimpet. Jeg kan tage den i pimpshop, tror jeg. Og må få den, Rasmus. Må få den, som jeg kommer ind, jeg kommer ind. Oh my god, fuck, den er nice. Må lige se den, hallo, vent lige. Ja, vi kommer nu. Nej, lad os en masse, du fucking fucker af, mand. Seriøst? Nej. Nu flytter han sig. Flytter. Hvor fuck er jeg henne? Laver han sjov med mig? Jeg kom til at skyde den sorte mand. Ej. Jonas, bliv der, hvor du er. Hvor er den henne? Du kører bare videre alligevel. Stop, hvor du er. Nu kører jeg. Her, prøv at se det bil her. Nå, må jeg prøve at køre i den? Ja, du må godt prøve at se, om du kan få den. Nej, må jeg prøve at køre i den, Rasmus? Er du kørt ned? Rasmus, jeg vil bare køre i den. Vi skal lige have en politi. Nej, kan man bare køre ind nu? Ja, man kan bare køre ind, så mister man politi. Hvad sker der for en bil her? Jeg tror, du kan se den. Rasmus, må man prøve at køre i den? Ej, den går lige til 10.000, tror jeg, eller sådan noget. Det er sgu ikke så meget. Hvad fuck sker der for den bil her? Jeg gør så, at jeres shop bliver lukket. Det kan du ikke, når vi er inde. Det kan man godt. Vi kommer ikke ud af det. Vil du have den, Jonas? Ja. Ja, yeah, flying glitch. Det... Hvor fanden er du henne, Jonas? Ikke køn i dem. Rolig, jeg er ikke en hater. Nå, okay. Bare, nej. Jeg har lige fået den repaired, mand. Det er flying glitch. Må jeg se bilen? Ja, jeg skal lige afbryde den, så kan jeg måske sige, om den er succesfuld. Den ruster helt vildt, bilen. Så. Hvorfor er det sådan en bil, der spawner? Jeg ved det ikke, men det er sgu da for en bil. Det er det nye. Der spawner sådan noget, du kan sælge for 30.000 og sådan noget. Det er fedt. Ja. Jeg så bare den der, så tænkte jeg, jeg vil bare købe ned! Ej, nu er jeg til at blive 10 efter mig. Så I det? Fuck, jeg blev 10 efter mig. Oh my god, jeg dør. Hallo, hjælp mig, jeg så fast. Hjælp mig. Nej, seriøst. Hvad fanden krig nu er, Rasmus? Julebilen stoppede der. Ja. Jeg flækker lige Osterhaps. Bil, mand. Jeg synes, vi skal sælge julebilen. Skal vi sælge julebilen? Ja, den er for grim. Den er for grim. Der har været nogle gode minder. Nej, kom tilbage. Rasmus, hvorfor kører du? Rasmus, jeg skal fandme have i bilen. Jeg har ikke noget politi efter mig denne gang. Sådan, giv mig den. Ja, tak. What the fuck? Held og lykke med den. Det er din nu. Tak. Den er jeg meget glad for. Prøv at se politiet, de kører bare ind i nat. Selvfølgelig er Rasmus. Jeg skal ikke køre ind i nogen politimænd. Ah, nej! Ikke mig, jeg kører ikke noget! Jeg hader det dårlige politi, det er sådan... Det er sådan, der bare skal skydes. What the fuck? Der var en politibil, der kørte ind i mig selv, der Rasmus. Fuck, hvor underligt. What the fuck? Jeg havde ikke engang politi efter mig. Det var mig, der kørte den. Dårlig, Rasmus. Jeg tror det er klam, Rasmus. Hvor klam, du gider ikke være med til det der. Ah, hvad laver han? Ah! Hold da op. Jeg er bare rolig, jeg har reddet dig. Bort til for du. Jeg ligger bare på kørehjelmen. Det er lidt frækt, synes jeg. Jeg gjorde ham ikke noget. Kom ind til siden. Rasmus, du gider ikke være med til alt det der. Nej, jeg ved det godt. Det er så fucking lort. Shotgun. Ja. Min garage er fuld, så må jeg erstatte Rusty Rebel. Det er også lige meget. Den bruger jeg kun til Money Glitch. Hallo?
eller Vejen, er der nogen? Det er din ost. Skal vi køre ind i bussen? Ja, kom så, skal vi have pimpet den? Yes. Ja, yeah, du tager den bare på liften. Jeg begynder lige at lave nogle fede opgraderinger ved den. Så skal jeg købe noget lys. Lever en layout. Så der. Hvad far skal jeg tage? Jeg tager en ply. Fuck, den er pimpet nu. Ja. Ja. Den er solgt nu. Solgt 200.000. Ham der bare står og kigger på os. Han bare en der med fuck, vi laver så, i hans garage. Så er jeg klar, drenge. Er I klar? Ah, jeg bliver skudt. Vi glemmer os bare. Nej, de skød ham. Drenge. De skød ham. Drenge, hvor er I inde? Vi er inde i pimpshoppen. Ja, kom lige ud. Ja, kom lige ud nu. Men hvem der skubber? Så ud. Kom ud. Du dukkede dig lige. Det, drenge. Jeg har pimpet den. Hvad med mig? Og dig. Nej! Ja, hej hej. Skud med dig. Peace out. Det er ikke det værd. Min bil er blevet impounded. Nej, den blev sprunget i stykker. Har du solgt julebilen? Nej, den sprang i luften. Nå, det er vi solgte politibilen og fik en 500.000 hver. Ja. Vi bare ånd mod julebilen. Det er fra Grimm nu. Den har været pissig til at få den flyver hele tiden. Nej, ikke for mig. Nej, det er fordi... Det er jeg ved sgu ikke. Jeg ved godt, det er fordi, hvis man sidder to, og ham der kører, han går ind og reparerer den, så flyver den fra datten. Det skal de fikse. Ej, det er noget lort. Jeg kan komme ind i garagen. Det er fandme noget lort. Er det overhovedet den her garage, du har den i? Ja, nej, det er det ikke. Men vi kommer sgu aldrig væk med det her politi nu. Det tror jeg sgu. Det gør vi sgu ikke, Rasmus. Nej, what is life? Der er helikopter. Ja. Hvor fuck kom den politibil fra? Nå, first person, jeg skal prøve at se. Woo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 o
Rasmus? Altså, der er så fedt. Hvad laver du? Jeg har fundet det der. Okay, okay, Rasmus. Du skal fandme ikke gøre det der. Er du klar? Rasmus, kom her. Nå, du er allerede inde i bilen. Nå. Nå. Åh. For helvede, Rasmus. Jeg død. Jeg har fundet en bil, der er dig. Du er så klam, Rasmus. Du er så klam. Tak. Hvad fanden, du? Hvad fanden, du dækker? Nå, okay, ikke noget. Åh, det er lige meget. Ej, Rasmus. Seriøst, du døde i min bil. Nu bliver den inde på ham. Nej. Nej, det var sgu... Nej, den gør jeg. Jo, den er lige kommet ind i fængsel. Den holder sgu lige der. Jo, den er lige fået værelse i fængsel. Hold nu kæft. Den holder lige der. Nej, den har fået et specielt værelse inden, fordi det er en bil. What the fuck? Den kan drikke kaffe med det, med ja, lige meget. Med lige meget? Ja. Rasmus, jeg synes, jeg skal køre ind. Kan du køre ind i mig? Kan du køre ind i mig? Fuck, laver ham der, han prøver at redde dig, mand. Ja, det er lige meget. Hvad er Rasmus? Hvad så? Jeg tænker på, om jeg må få bilen. Det er jo min nu, du har givet den til mig. Hey, jeg prøver lige headshot. Oh, what the f***? Lå, er den der bil egentlig ikke ret fed, Rasmus? Den her. Jeg kommer lige. Hvad f***? Jeg synes, det skulle sgu da f***ing fedt med tunet bil der nu. Ja, den der bil, den var sgu da også ret fed. Hvad for en? Ja, lige meget, den var det den der, der kørte hurtigt der? Ja. Det er den her også noget foran, sådan en så kan man sikkert lave sådan en opgradering, ligesom hot knifen, sådan så at... Ja, lige meget. Fuck, den kører hurtigt. Ja. Men jeg tror sgu også Rockstar, de prøver at hacke eller sådan noget en gang imellem, når de der biler kører, fordi de ikke kan så godt være. Der er den kraftedet. Der er en motherfucker. Jeg kører ham af. Er du klar? Jeg knifer en. Det er en fucking dame, der kører så fucking ud. Ja, prøv at se, det. Rasmus, du bare taget min bil, mand. Ja, jeg skal huske. Er vi klar? Vi knifer en der. Wow, puff. It's gonna be so crazy. Let's go. Hvor er du egentlig henne, Dexty? Jeg er på vej. Det er langt til siden. Tror jeg. Hvor er jeg kørt hen? Oh, dig, motherfucker. Vi er oppe i et dyrehus, tror jeg, vi?
Det er jeg sgu da ikke engang inde i din bil, jo. Nej, men du er deroppe ved det dyrehus, er du ikke? Jo. Jeg håber fandme, det var den bil her, fordi det var den, jeg fik jagtet i hvert fald. Ja, det var det. Var det den her? Ja. Hvor har jeg den? Ja. Ej. Åh, vil jeg se en bil, jeg fandt ud på gaden? Ej, lige må bare springe den i luften. Jeg mente, der skulle ikke bruge flere penge på det. Altså, jeg skulle spare. Mit spil, det lagger, eller serveren, den lagger mega meget med mig. Ja, det lagger også for mig. Ja, jeg stod bare ikke stille lige før. Lad os gå ind i bilen. Hvad? Få se, hvad jeg fandt ud på gaden. Nej, nu din kæft. Åh, oh, fuck, den er fed farve, den har. Ja. Hvordan kan du finde sådan en på gaden? Prøv at se, han fundet den på gaden. Der er nærlys på den. Den er fed, må jeg få den? Ja, jeg har lavet den pøsterne. Jamen, jeg prøver at tage den ind i garagen. Man kan bare se, der er dit logo på siden af bilen. Det kan jeg ikke gøre for ham, der kørte i den anden, han var med min crew. Den er altså så fed, må jeg ikke få den? Jamen, jeg har allerede taget den, desværre. Nå, det er meget ked af. Wow. Ah, ikke skyde! Ah, du skal ikke skyde ham! Nej! Oh shit! Fuck, lækker det spil her, mand. Holy fuck! Ej! For helvede! What? Så kører jeg bare ind i dig, Rasmus. Ando? Med mig så var han slet ikke der. Det er bare en eller anden, der har fundet en bil. Det er bare en eller anden, der har fundet en bil, som er glad for den, men den gør allerede galt med den. Fanden, man, den er så sikkert, den er så fucking underlig, den løber selv. Det er sådan en hageklokke, man. Må jeg også med? Ja, du kommer bare. Sidder oppe på tageren, så bliver du kører. Dit, au, det kører vi ikke, Rasmus. Rasmus, det kører vi ikke. Det kører vi ikke. Hvad laver min bil? Der er sgu ikke noget ret på den her side. Hvad laver I? Hvor det gik op. Jeg døde dig. Du er fandme noget værre nu. Jeg kan heller ikke køre den her. Nej, det er så uendelig. Nej, det er fordi, det er sådan en speciel en. Ja. Jeg kan lige tre stjerne, så kan du lære. Han skal være sej. Det er fordi, man har fundet dem på gaden. Ja, jeg fandt dem på gaden. Jo, du skal ikke bare køre fra mig. Med fuld, du ved af bilen. Med fuld customize. Ja. Ja. Det gider vi ikke. Der må du fuck op. What the fuck? Løb. Jeg kommer tilbage, Rasmus. Jeg har fundet en fed bil til dig, Rasmus. Har du fundet en fed bil? Ja. Jeg kommer. Han har fået tid at flippe ud på mig. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kører bare alle de der politimænd ned, fordi de er fandme dumme. Rasmus, jeg har fundet en god bil. Nej, nu er min bil impoundet. Sexet bil til dig. Åh, pimpo bilen. Du kører for langt. Du er død, Rasmus. Hvorfor død? Du kører for langt. Kom ned til mig. Nej, men der stod der ikke, at du døde af mig. Nej, men du sådan kørt for langt, sådan at jeg ikke nåede at komme ind, så skød de mig bare. Åh, desværre, jeg kørte bare ind i dig. Jeg tror, du sådan en undercover-betjent, der bare var af med mig. Nå, det er for stort sagt. I al den tid har I bare lavet, har Rasmus bare troet, I har lavet julevideoer. Ja. så er Jonas en del af politiet. Ja, vi laver julevideoer, men vi kan ikke finde os sådan af. Eller noget juletøj. Det er noget værre noget, drøge. Det går egentlig ikke så godt med at få tøj i den her episode her. Ej. Aaaaah! Det skulle heller ikke gå på vejen. så får jeg blivet tøjet efter det. I tager for sådan en bil, og der ikke er plads til mig i. Kom, dreng, nu kører vi. Der skal være masser af plads i den her. Vent! Wow. Så kører vi bare. Jeg kommer bare lige. Hvad er det, Rasmus? Well. Så kører vi. Du. Nå. Fuck, man. Jeg kan mærke det. Jeg kører. Hvad kan du mærke? Jeg ved det. Kan du mærke, at du kommer ved? Jeg kan mærke, at den sparker. Nå, Rasmus. Sid ind i bilen. Jeg skal køre et privat sted ind. Kan du vide, hvad han skal lave? Jeg er bange. Nej, du skal bare være inde i bilen. Jeg har låst den. Nu giver du bare fingre nu, jeg er mad. Ja, fuck det. Giver du bare fingre? Ja. Nej!
Ja, nu er noget. Det er nu værd noget. Ja. Hvor er det, du kører mig hen? Jamen, bare blive inde i bilen. Hvorfor har du blod på din arm? Det ved jeg ikke. Gør du tit ting med mig? Eller sådan nogle mennesker som mig i din bil? Ja. Han har bare fistet dig så hårdt, at han er blød. Jeg bruger dig gerne i et kælder, hvor der er døde mennesker. Ja. Hvad du forestiller dig? Hvordan fanden kommer jeg derhen? Derhen, der skal hen? Det skal ikke. Nå, vi kører bare. Det. Jeg er bange. Det går nok altså. Det skal ikke nu. Det skal ikke nu. Hvorfor kører politiet? Hvad fuck laver du? Det vil betyde, de bodyguards. I virker udenbart ikke som om, at de er her for at beskytte dig. Ej, Mark, der skulle ikke køre den bil mere. Du må selv køre. Jeg har jo låst det inden for helvede! Jamen, det går nok. Ah! Au! Nå! Og så endte den historie. Ja. Det gik sgu ikke så godt, dreng og piger med tøjopgraderinger, desværre. De har bare sgu blevet mordet og så videre. Men jeg bliver optaget i 21,5 minutter, så det vil nu nok sige, at tusind tak for, at I så måtte huske at give videoen et like. Det kunne være virkelig fedt, og så ses vi bare til næste video. Peace out. Hej. Og tak fordi du gider at være med, Fexy Gaming. Ja. Ja, peace. Peace out. Hej.